Så var der trykket trompeten. Der er simpelthen kommet et helt nyt klokspil i, der er kommet et nyt xylofon og med regnbøger og så videre. Skal vi ikke bare lige høre nogle af de der med regnbøger og så videre? Ja. Det er næsten sådan, at man kan høre træet, når man rammer, og man kan høre hammeren også. Det er rent Walt Disney og fredagen, det er. Ja. En af de meget vigtige instrumenter, det her, som bruges meget i jazz og så videre, det er sådan noget vibrafon. Og den her sampling, der er lavet, det er, når man trykker ned, kan man næsten høre motoren også stå og rotere rundt, samtidig med den spiller. Sweet Vibes, siger den. Det er sådan lidt hen i samme stil som Max Led og sådan noget. Skal vi lige... Den her gang har man samlet den to gange. Normalt så plejer man gerne at sample en guitar med plektor og lægge det over i. Nu har man samlet den her Telecaster to gange, både med plektor og med fingrene alene. Hvad vi lige skal høre den her Telecaster, hvor det bare er? Det er så med fingrene, altså uden plektor. Og det er lavet på den måde, at når Mikke sidder og spiller stille og roligt, så er lyden sådan tynd og spinkel, som den skal være. Og i det øjeblik, han spiller lidt højere, trykker over, så får den bredere lyd, som en Telecaster guitar. Det kan være, at vi kan få et helt stykke musik, måske. Jo, alt har jo ret. Så har man lagt den i sådan nogle af stylesen, selvfølgelig også den her. Og der kunne det sådan her. Okay, det spiller så heller ikke forkert. Du skal ikke gå på Facebook nu, Carsten. Hun skriver ikke til dig nu, lige derfor ikke over. Basing.dk. Eller distance, man selv laver. Det kan være, at vi skal høre det med fuld reballer på her. Jeg prøver. Thank you.
Værsgo. Lille håndplads. Tak. Så er du frit lejde. Værsgo at komme op og spørge og prøve og alt, hvad I vil. Og hvis der er spørgsmål, så spørger I bare løs. Det er ikke sikkert, vi kan svare. Jo. Kom op og kig. Jeg vil også sige tak, for at der kom så mange mennesker her. Det er dejligt at se.